Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi den nye sæson i Fortnite, og jeg troede sæson 1 var skuffet. Ja, de har simpelthen fjernet builds i den første uge i normale games, så vi nåede lige at finde ud af det, at det var en ting. Og så valgte vi simpelthen, at vi tager ind i arena, for der kan man godt bygge, hvilket er meget nice. Problemet var bare, at man ikke reset sine arena points, så vi spillede en lidt højere division, fordi Cylon var champ, og det var jeg ikke. I kan ikke se mine point her, men jeg er på 5.400 nu. På starten på 3.000, så vi har fået spillet en del. Ja, vi spillede en 3,5 time eller sådan noget, så jeg har klippet den ned. Nok stadig til en semi-lang video, fordi der skete meget. Men udover at man ikke kunne bygge i det normale, så synes jeg, at altså, det virker som en interessant sæson igen. Der er ikke Spider-Man, men der er nogle luftskib, der er pisse til, at man kan sidde op på. Og så er der tanks. Altså, jeg kan godt lide dem, men de er også lidt strong, men de er også sjove. Hvad er jeres meninger indtil videre omkring sæsonen? Altså, jeg føler stadig et step op fra sæson 1, synes jeg. Og når man så kan bygge igen, så tror jeg, det bliver endnu bedre. I guess. Ja, det må det gøre. Men hvis det er, I skal have købt Battle Pass, og ikke allerede har gjort det, så må I godt lige huske at bruge kode KØNDE i en item shopband. Det vil sætte kæmpe så pris på. Også kæmpe hashtag reklame. Vil I sådan, I kan se, hvor man staver det rigtigt. Det er ikke med E, det er med I. Yes. Nå, lad os komme i gang. Du sagde, man kunne... Kan man overhovedet bygge? Nå! Kan man ikke bygge en normal nu? Nej. Jeg troede lige, du trollede. De snakkede om, at der var en uge, hvor man ikke kunne bygge, og så sagde Cylon, at det kunne man godt. Cannot build right now. Godt. Så der skal vi ind og spille noget arena her, nu har jeg hørt. Ja. Altså, der hører jeg, det er triv-arena, vi skal ind og spille. Ej, hvor er det kritisk. Der får I mig overtalt til en hyggelig Fortnite-experience. Ja, det bliver rigtig godt, det der. Det ved jeg ikke, hvor jeg skyder dem, der lander her. Wait, kan man skyde den der? Ja, jeg skyder ham ud af luften. Nej, rammer ikke. Wait, den kan ikke skyde så langt ned af, den her. Den kan overhovedet ikke skyde ned af. Men måske lander den nede. Kan man ikke skyde sig selv afsted? Wait. Okay, så har det bare ikke været fall damage på det her. Hvad skal man gøre? Kønne? Åh, der er en på mig. Jamen, jeg har flere i rummet. Åh, højslik. Ah! Hvordan er der shield? Jamen, det er det, jeg tror, det er sådan noget ekstra shield. Så man starter med... Ja, det er det. Ja, okay. Ja, de starter... Sløb... Ja, det var en ære i det her fald. De startede med noget skjold. Hvad er det? Kom på den. Nice. Det er jo fuldstændig. Man kan ikke bygge en morpad eller noget, den heller. Nå, nej, det kan den nok ikke. Jeg bliver snipet efter. Det er jo bare Warzone i Fortnite. Kæft, det er mystisk der. Du kan kravle på væggene. Jeg er på ikke dobbeltspids på væg. Ah. Kommer sådan. Det virker jo ikke. Jo. Hvis der er en kant, så kan du gå op på kanten. Nå, den er unbound. Jeg forstår stadig ikke der på mappet med det blåt og rødt. Nej, det gør jeg ikke. Ah. Jeg hopper ud her. Der er en tank. Okay. Jeg kunne høre en tank foran os. Der er nogen, der skyder herovre i min tank. Det bliver rigtig sjovt, at fight så, tror jeg. Ja, vent. Vi sender os på kanonen. Hvor er den kanon? Den kanon, ja, kanonen lige her. Havcatcher. Ja. Kommen. Backpack er fuld. Ja, det er ikke lige, hvad man skal smide for lige nu. Så kommer vi nok til det. Det er godt sendt, det der, signeren. Men hvordan sender man det? Højklik ind. Ja, han er på control. Det er skød. Jeg er smart, crack ham oppe. Og smadrer tanken. Så får vi noget. Han er crack ham der. Jeg fik ham oppe. Han er low. Det er nok. Hvor er det super, han er stået fra? Det var på luftskibet. Der er også en nede på stranden. Hvem synes det her? Det var en god idé i spil. Okay, det blev godt i en arena. Jeg er down. Det er også der. Hed nok tanken til. Ja, tanken er nice. Den nåede vi ikke lige at prøve, fordi Cylon ødelagde. Den er også der, ikke? Okay, det er godt. Det ved jeg ikke, men altså... Jo, men arena er heller ikke reset endnu, jo. Cylon skal jo sende en reset. Mhm. Den på 70. Nå. Det var godt spillet, det der køn. Ja, jeg nåede på 69, så tænkte jeg, så ville den skulle blive der, men så reset den om den sæson, så det er lidt ærgerligt. Wait, the rocket går i stykker. Men man har ikke der er ikke noget ekstra skjold herinde. Fuck. Nej, det er der ikke. Det går det bare noget af det er der, fordi man ikke kan bygge, så man har lidt mere liv, måske. Ja, det tror jeg. Okay, hvordan gør man? Hvor mange kan vi sidde inde? Det er vigtigt. Jeg tror godt, man kan sidde en inden, måske. Ah, det kan jeg ikke. Køre den. Men kan vi køre den? Nej, vi kan sidde tre. Jo. Wait. Jeg har våbnet. Jeg skal lige... Tør vi godt være mig, der styrer? Ja, så er det okay. Okay, super. Der er meget low fuel. Altså, så må jeg lige finde noget... Vi skal have fundet noget fuel, ja. Og nu sidder jeg ved. Nej, no way, du lige tog min plads. Jo, det gør jeg. Det var mig, der kører. Ej, okay. Så jeg kan kør. Nej, det var ham, der skyder. Du kan godt skyde med hele tanken. Ja. Vi kan godt bytte. Oh. Du har kaboom. Du har kaboom. Jeg har den her. Den kan ikke køre. Der er ikke noget fuel. Er der ikke en fuel overhovedet? Nå, så skal vi få noget. Hvordan kører man? Og livet. Hæng inde. Det der sker intet. Åh, der er folk. Yeet! Ind i ham der! Han er død. Ej, okay. Hvordan? Han klarer jo den der vej. Så han er ikke græsset her. Han er det her for lige græsset. Det er mig. Også en bent træder. Han sidder healer deroppe. Jeg kan... Hvad fanden er meningen med det her? Også en, der glider ind. Jeg brænder lige der. Han glider ind og rammer 80. Han er cracked. Sådan der. Nå, et HP. Der kommer også en ud til siden. Der er to. Ja, en ned. Der er en, der kører væk i en lambus. Fucking hell. Folk, de skal bare væk i dag, da. Jeg har et launchpad. Jeg kan køre ind i en ny bil. Sæt dig ind, Kønne, sådan! Skyd ham i hovedet! Det kan jeg jo ikke, bare. Jo, folk lige sparer væk. Jeg ramt på første skjold. Au, jeg blev skudt ind på hinanden. Nok. Nej. Jeg har ministætter. Fragget. Nok. På den anden. Der er to. Nå, jeg prøvede kun noget to. Der er et hold. Der er noget frødeskin. Jeg kan ikke. Ja, to nokket. 100. Sidst. Nå, var det ikke dig? Okay. Jeg fattede ikke. Det gik jo fint. Det gik jo faktisk perfekt. Jeg troede kun, der var to. Jeg forstår ikke, hvad man skal med den her. Det kan jeg simpelthen ikke regne ud. Vi er med på splashes. Ja, tak. Okay. Der løbes. Okay. Der var et eller andet, der gjorde. Okay. Han er bokset. Han er oppe. Jeg fatter. Jamen, jeg skulle da ned. Hvor er han henne mere, altså? Han er over mig nu. Okay, jeg kommer. Fucking hell, mand. Hold det, kan det bare løbe. Der går en tilbage. Åh, se ham. Han store knock-in. Han rammer 80. Hvad er det, der ord? Cracked. Han er 1 HP. Det er ikke meget, jeg godt kan. Han spiser fisk, det er jo ikke sjovt. Pickaxe! Nå. Han launcher. Hvad? Kommer han ud af den der? En med søsteren. Jeg kan ikke se ham. Hvor er han? Han lander ude i oppe. Han er bare oppe. Det kan jeg godt spise det der. Nice! Altså, det er fedt, når man kan bygge, vil jeg sige. Det er ligesom om, at det er det, Fortnite går ud på. Sådan. Nej, det er værd. Vi finder en tank, der har noget juice. Ja. Altså. Yeah. Nej, det har jeg ikke. Oh my god, han har på. Han har fået en shotgun. Hvorfor lækker det? Okay, det var ikke bare mig. Okay, super. Nej, det hakker lidt. Det er også det. Han tippede bare hovedet på mig, men... Altså, jeg kan ikke... Det er ikke... Jeg skal lige bruge en shotgun. Ser den? Gør du? Mhm. Nå, ja, det. Nå, jeg tager en lige, hvor der kan man ikke. Nej, du tager man ikke her. Du har heller ikke for damage. Nå. Jeg tænkte det nok. Kør ham ned! Han er stadig i bilen! Han er stadig i bilen! Bag dig! Kønne! Bag dig! Kønne! Steiner, hvorfor hopper du ud? Der er glider! Han er low! Kønne lige bag dig! Jeg har nokket en! Åh, der! Godt gjort! Tak! Hvis ikke han tager så meget på mig. Jeg sidder i den igen, fordi Cylon ikke er her. Nice. Nej, fordi der er to sæder i. Det er Saki on TikTok. Sådan. Er du Johnny Vimse? Det kan godt være, at jeg lige sidder på min smurf der. Åh, sådan nu. Jeg lige her. Åh, 500 damage. Tag en gang. Åh, død. Der er stadig. Har du ikke den der repair-ting? Jo da. Nu skal jeg lige skifte sted. Så skal du tage min ting. Åh. Så repairer jeg her. Jeg tror bagfra er noget sted. Den repairer ikke. Den repairer. Den repairer. Så skal du lige give mig min plads igen lidt med. Åh, den er jo blæst, den her så. Vi kører lige ind i zonen, så vi ikke dør. Ja. Jamen, altså, du løber næsten hurtigere end tanken alligevel. Altså, det er jo kæmpe dumt, at vi skal ind og hente dig. Nej, nej. Løber så hurtigt, som en tank kan rende. Nå, jeg kan løbe. Og tanken, den er min bedste ven. Åh, der er en anden tank. Der er en i luften her, der glider. Der er også en anden tank bag, til øst. Åh, vi har brug for hjælp nu. Vi er altså i tankkamp igen. Ja, der går vi lige sådan her. Jamen, vi kører længere og længere væk. Ah, ja. Det er jo godt, hvis vi springer luften af det, hvis der ikke bliver repareret på tanken. Det har jeg ikke. Sådan der er der 50 damage til begge to. Helt ud. 35 damage. Det er ikke meget damage på en tank. Åh, de er armored walls. De kører sådan en armored væg. Det er irriterende. Helt ud. Nice. Vigtigt. Skyd dem kønne. Jeg føler sig af vores tank, så vi ikke dør. Nå, det er også gjort, gjort. Tak. Smækker en bil over sindssygt en løg. 22 ud. Vi er ved en taktation. Der er to. Vi kan bare komme ned. Åh ja, men det er ikke noget tid. 2 eller 35 til begge to. Det er fuldt meget fremad her, vi er punkteret. Døden havde lavfød. Jeg kan ikke se noget. Kanonen! Man kan ikke ramme ham der. Og først. Nej, det gør jeg ikke. Han er oppe igen nu. Åh, han forkert taget, forkert taget. Let's go! Super. Let's go. Okay, så man kan ikke skyde foran den. Okay. Det kan man godt. Man skal sikkert bare være rigtig, rigtig god til at ramme, og det er jeg ikke. Du repairer den jo. Vi er ved en tankstation, er vi ikke? Når den er sprunget. Nå, mine. Vi skal også have noget flyve. Wait. Bare tage lampen med dæk på. Hvad er det? Det er sgu da ikke en tank, jeg tegner. Nej, det er det faktisk. Nej, prøv at kaste dæk med dæk. Jeg repairer lige hjulene. Nå. Prøv at. Jeg reparerede et eller andet derfra. Nå, ja, sådan der. Okay. Ah, nice. Jeg er stadig noget 20. Nej, det er lidt problem. Har du healing? Kun, det... Nå, jeg har sådan en spray. Det var det. Ja, det går det bare lidt stramt. Bandage. Ja. Kønne, det når du. Tør. Fuck. Ja, det bliver lidt stramt. Sidder du for nu? Ja, men jeg har ikke så meget liv. Ja, dobbelt reboot, det er måske meget... Ej, det er slet, hvad du mener. Det er overtid. Ja. Nå, jeg er overhovedet ind her. Et bål! Nej. Det når du ikke så ikke. Jo. Trust. Ja, jeg kan stoke den en gang med mit. Stoke den. Okay. Men han kan ikke, når han er død. Man kan sgu tage en zipline, men man kan ikke sætte ild på et bål. Eller brænde på et bål, eller fuck. Altså, I er hurtigere end zonen her, hvis jeg også løber. I kan jo løbe på det. Ja, vi skal lige stokke med. Så er det bare go, tror jeg. 3, 2, 1, send os! Og den! Ja, det var... Jeg har masser af tiltro. Ja, klodsbål, vil jeg sige. Det kunne gå rigtig galt, det er meget stejlt. Han er ramt, han er cracked. Ikke mere, han er også cracked. Åh, jeg er laser. Jeg bygger høj. Begge to cracked. Han får det lidt meget stramt. Han får det rigtig stramt. Det var overhovedet ikke close, det game her, vil jeg sige. Det var... Snydt bønne. Det var en tank. Ja. Og der er en kæmpe drill. Det var den, der var i traileren. Der er også... Nå. Er der en boss, eller hvad? Det er hende der... Jeg kan vide, om hun har en mythic-ager. Nå, Sloan. Nå, hun er... Okay loot her i forhold til... Ja, men... Det er også et POI. Ja. Nå, men det er POI der, hold op. Men der er stadig ikke nogen tank. Jeg lægger også godt, hvad der er der eller andet, når vi bare kan se den. Der er en, der sætter sig i den. Der er en meget low. Jeg blev kørt ned af den. Fint nok. Ikke low. Jeg sidder i tanken. Okay. 30 ud. 30 ud igen. Low. Sådan der, jeg slår ikke tanken. Også, der er et andet hold længere end. Ja. Tanken er ikke smadret, den er stadig 95 liv. Nice. Wait. Han døder med. Ja. Altså, what? Han hacker. Og det kommer fra med aim assist, så er det voldsomt. Der er backup! Han laser 1 HP. Legit 1 HP. Se om! Vi får lige jer. Ja, det er bedre. Du larmer lidt, synes jeg. Altså, Saki... Han fandt en torch, tror jeg. Det gør jeg. Joink. Joink. Stop nu. Kan der træt i med skyde. 500 damage. Damn. 4 damage. En nok, en nok. Nej. Køder. Yep. Jeg har endnu ikke tabt en tankfight. Det er faktisk rigtigt. Han er crack. Han er 30. Han er ud. Han er tanker. Yep. Gør lige loot ham der. Repairs. Repairs. Jeg skal lige loot. Kæft, det er smukt. Jeg har været videre, fordi jeg har ikke meget liv. Det er rigtigt. Der kommer et airdrop. Jeg lukker dem væk, kæft. Det er sgu meget hyggeligt, det her. Så er den rotte, den. Det tror jeg ikke, det kan komme på. Rotten. Jeg synes, du teleporter mig lidt meget med det der sigte der. You spin me right round, baby. Right round. Oh, what? Au, au. Oh, jeg springer. Det skulle være med. Det ved jeg ikke, hvem der har gjort noget ved os. Hold op på siden. Jeg brænder også. Ja, muligvis. Det er meget ærgerligt spillet, det der gang i det her. Der parkerer jeg den altså lige herinde. Jeg har da... Jeg kan da... Det lyder, at han er død igen nu. Ja, igen har han problemer. Hvad det med shotgun? Åh, jeg har HP, det er også der. Jeg kan gribe ham der, tror jeg. Ej, jeg tror han ikke derude på. Skal lige have Cylons kort, bare lige just in case. Cracker. Han læst. Jeg er død. Finish him. Åh, hvem er det der? Det er ikke hans teammates. Åh, jeg er oppe fra mig. Fuck. Ja, Cylon. Det er rigtig kritisk. Det er meget kritisk. Nå. Ja, det kan jeg godt se. Jeg har 30 HP. Hvordan ved du ikke ham, der er lige oppe på mange? Nå, for jeg er stadig længe. Ja. Han er den nok. Han er den. Men jeg bliver førstet af ham, der er der sgu mig. Jamen altså. Men det synes jeg også lidt. Det som vi har gjort et eller andet. Okay. Finder bare ingenting. Har jeg dårlig RNG? Du finder en tank, sådan næh. Okay, men der var det altså. Det er den jo ikke at se. Jeg kan ikke se den. Den er virkelig usynlig på min skærm, så... Okay, så kan det godt være, det er den. Det kan også noget usynligt tanks. Nej, den er der ikke. Ej. What? Ej, nej. Jeg kan godt se den. Kom ind på mig. Det er så fucking ærgerligt, det der. Det er det faktisk. Det er også ærgerligt, at det tager 15 sekunder i arena, når det tager 10 sekunder i det normale. Hvad hænger du på? Ja, det undrer også lidt mig. Hvad hænger I på? Hallo? Halløj. En mand i dag med tøj. Ja, det er faktisk lidt mystisk, det her. Det er ligesom om... At... Okay. Nej, det er den der. Det er en af bygningen, der er problemet. Det er den der ene der. Vi har footet. Så er det den der. Det må gemme sig deroppe nu. Det er den der, der har gjort det hele. Der er stadig en liv. Godt Cylon gør noget praktisk, han lige kan gøre tanken ren imens. Ja, det er faktisk meget cool. Han er så lavt, Hobi! Er det nok? Der er en mere. Der er en til. Han har ramt 35. Han kommer ombord. Han har ramt 35 igen. Han kan da holde sig væk, kan han. Han har ramt 35 igen. Jeg kan ikke ramme overhovedet. Jeg bliver skudt på den anden også. Nice. Herfra. Han ligger over på sigtet. Nå, ja, så ja. Han er med. Nice. Er de match, eller hvad? Så gør vi. Godt, nej! Hit! Angrib dem bagfra. Kan vi ikke bare gå lige ned og nakke dem inden det, vi... Jo, det gør vi også. 35 på den ene. Der så må de jo lade være. Der er sådan en bag træet her til højre. Ja. 52 på begge to. Han er meget low. Nej. Var det ikke meget low? Nå. Jo, han var low. Han er bare indvendt, det skal. Han er snipet. Ja. Nu er der andre igen. Ja, men det er sådan... ikke lige perfekt. Nej, men jeg forstår ikke hvorfor. Hvor står du? Going up, up, up. Jeg vil lade blive på en lille løs. Det er lidt kritisk, hvis du bliver spillet ned, fordi jeg ved ikke, hvad jeg gør med det. Nej. Åh, nej, Cylon, der skulle lade den godt. Vi ser dig. Åh, vigtigt. Der er nogen lige der. Nej, ind til den skud. Nu går vi i fælde. Jamen, nu er fint nok. Nice. Nu er vi præt i, man. Ej. Han sætter en væg. Rundt om den. Ej, det er ikke taktisk kørt rundt om det der. Han er nede. Hvorfor er folk i Vegas? Jeg ved ikke. Nu er nogen, der skyder efter os igen. Hvad er vigtigt? Blank kan ikke sigt. Han hoppede ned og døde. Det er så sus med et Cylon-move, det der. Jeg gjorde det én. Rolig. Jeg gjorde det 0 gange. Hvad er det? Det er faktisk rigtig mange gange mindre end én. Det er bare Cylon-move nu, ikke? Det er som at... Det er til en rap, så det er et showmove. Ja. Det var heller ikke kun én gang. Ah nej, det er rigtigt. Så prøver jeg ikke at blive spriffet her. Det er selvfølgelig uheldigt. Wow. Åh. Ej. Det er træls. Jamen vi er lidt travlt. Hvad er travlt? Vi står der og passer på tank. Nej. Sailor move. Sæt med rotte gaming der. Nej, rotter kommer ikke så højt op. Altså jeg kan se Saki, men ellers så... Jo, kan det blive snipet derovre fra, så sidder en eller anden rotte derovre, man ved aldrig. Rotter kan ikke komme så højt. Det lyder rigtig klogt sagt, det der faktisk. Ja. De kan godt komme op. Åh, nice. Tak. Men... Ja. What? Jamen, det er jo sådan noget, der sker, når det er. Ja. Ej, nu bliver jeg tåget. Nej! Au! Der er på sniper. Nej, jeg føler mig rigtig dødelig. Han lader... Jeg skummer mig ind i hjem. Du har en væg med. Ja, get hen. Åh, der er noget sgu. Kan jeg bare suicide ud over? Ja, bare get hen. Bare kør dem ud over. Kør ham ind i ham der. Åh, han tager kanonen. Nu er det øvrigt. Men jeg kan smide ud over dig. Den drejer ikke så skarpt. Jeg tager det. Okay. Ding. Prøv ham. Correct. Velkommen. Hvor er løb? Den er ikke så præcis den her, vil jeg sige. Holy shit, et horn. Du kører bare. Onkel, jeg er horny. Så fikser jeg lige imens. Så det kan noget, det her. Ja, det kan det. Nu er vi så der roadtrip. Udvandet. Åh, mener. Ja. Der er en der. Jamen jeg kunne få det ikke. Hallo. Nå, nice. Okay, jeg skyder på det samme. Det var ordentligt, at vi bagved. Der, okay. Det er ikke. Jeg er ikke. Så du i vandet med os. Væk du ikke. En til, der er død og nok, så der er stadig en i liv. Okay. Jeg er lige lidt rundt, jeg bliver skudt af det. Jeg drejer meget rundt. Jeg kan ikke forstå, hvorfor du kan have den her arena, Cylon. Det forstår jeg heller ikke. Nej, det her, det er ikke bare det mod hukken. Ja, det er det altså lidt. Rigt inden. Nej, jeg er i liv. Nej. Jeg blev shotgunner. Den er også ude, så. Ej, det synes jeg ikke, de kan bekende det der. Så havde vi lige så hyggen. Men det var 3. Ja. Vi er nok ikke en. Jo, jeg er nok en. Jeg tror, de er mod hinanden. Oh. Okay. Ja. Jeg synes godt nok, der er mange. Ja, jeg synes også. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de takkede os. Altså, det kan jeg det kan jeg simpelthen ikke lige... Jeg forstår det heller ikke. Nej. Så har vi ikke gjort med et eller andet. Så skal det bare ud. Hvor er det jeres kort ligger? Ja, hvad mener du? Hvad har I været på tur? Du kan skyde dig selv afsted, jo. Okay, jeg løber i skæm. Åh, healer du også lige? Kæft, det er smart. Der er ikke noget af den her, ikke kan løbe. Nej, hvor stivl! Boy, tak. Ej, du er heldig. Men det er også meget fedt. Det siger boom. Er jo nogen. Nej. Gør en ting. Det skulle jeg godt LG. Nej, men det er jo... Vi skal ikke godt. Vi skal lige nakke nogen, og så tager vi os ud. Yep. Han hopper. Hævlig. Vi kan tage ham op fra, hvis han nu er nede og reboot, så kan vi komme ned og hoppe på ham. Åh, Gubberstump på med tanken. Ja. Vi er lidt kritisk med noget fuel situation. Ja, han rebooter. Det er under Storm. Den ned. Go. Han er ved, han er nok. Har du looting? Det har han. Har han fuel? Ah, dog ikke. Har vi mere fuel? Fandt hans ven. Fuck, det går hurtigt. Wait, var det en gaskan, der brændte? Ja, det var det. Ja. Det er fandme heldigt. Der er en ude bagved, og så er der en ude. Der er to ude bagved. Der er en gaskan! Der er nok en den. Ja, der var en gaskan. Ja. Han er cracker med noget. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke bestå det. Nej, han launcher. Han er low. I hvert fald, han er crack. Det er forstår jeg ikke. Ja. Pas havls. Han løber ind her. Hvid. Men der sidder en henne. Der er to... Hvad? Der sidder to henne. Jeg går lige spørge dig åben. Ej, du troller mig. Der, vi har lidt fuel nu. Okay, så går vi op og vinder. Kan I ikke lige få mit kort? Det er sådan, det ligger inde i hovedet på to mand. Vi kan hente det med tanken. Det er det ene så, vi henter det med tanken. Så er vi. Goddag, min ven. Det er Lukidos. Kom sgu bag os. Hvorfor det? Men der er en gas, kan der få det. Noget af. Vi kan drag om den ene. Vi får dig ind på forbrugning. Men han er ikke inde. Det er en i dem her også, bare lidt vigtigt, lige for så skal jeg nok dør. Så skal jeg lige have nakket, og så dør jeg er noget død. Ej, hvorfor sidder det en busker wanker? Altså det er sådan, jeg godt at der er træls spillet på en eller anden måde. Ja. Det er som om, man bliver lidt takket i en tank. Jeg kan ikke forstå, hvorfor egentlig, men altså... Ja... Jeg synes, vi er committed. Vi mangler måske en, der committed lidt, men ellers så... Man er faktisk en kæmpe committer. Ja. Lidt med en critter. Ja. Og hopper ud hele tiden, og altså... No. Stærkt. Der er en gaskan! Okay, man nu, okay. Der kommer en tank, mig. Der er også en over dig. Jeg er død. Ja, der kommer, en trio i en tank. Og et andet Cylon. Han løber bare sådan paniklæne bag ved, at jeg kan ikke komme i tanken, for jeg hopper ud. Der er simpelthen Cylon om bare. Hvad er lige her? Okay. Wait, der kommer en under os. Nej, er den siden af? Er det nok? Nice. Han er bare inde på mig. Angrib! Kom med kønne! Go. Det gør af. Han er ud. Ind i bygningen igen, undskyld. Prøv at løbe! Jeg kan ikke se ham. You can run, but you cannot hide! Jeg kan ikke se ham. Nice. Han er død. En hende. Skynd dig, du er ikke parkeret dernede nu, vel? Nej. Chiller. Okay. Ja, lad mig lige komme med. Der er åben. Yep. Ah, 1 efter. 35 nu. Død. Nice. Jeg finisher lige. Lad mig lige komme på. Vent, hvad? Nå, bare flyder stener. Jeg tror, det er en NPC eller et eller andet. Bare så stille. Angry. Go, go, go. Nej. Yeah, yeah. Det var der bytterlig ingen grund til det der. Var det Cylon? Det er Cylon. Du går to af dem. Kør for at tage dem. Gå nu ind til reboot. Den skal lige vente. Ej, du vender den forkerte vej, du er søs. Hvorfor kan den ikke køre? Jamen, du kører den forkerte vej, jo. Jamen altså, du vendte den bare 180 grader. Det er så forkert. Ind og lov. Hvordan vandt ikke ret af det der? Det forstår jeg ikke helt. Han er ikke død. Han er her. Er han løbet? Jeg kunne ligne ham. Det er ikke... Altså, jeg skal så brække. Der er en, der glider over øst. Det ligner en Wailord. Han er løbet til det der. Ja, en Wailord. Der sidder en der. Ja, det kan jeg lide. Åh nej. Åh nej, åh nej, kom bygge dig ind. Nej. Flip. Og vild, ja. Åh, nu har jeg den her. Nå, her. Der er nok stadig til vi lå. Jep, fan. Nice. Kan vi lige hoppe ned og poppe silkæk? Ja, vi skal lige poppe silkæk her. Okay. Skal vi bare ind i det, eller hvad? Rammen er 35, vi kører bare ind. Jeg har mistet mit crush her. Meget bedre. Jeg ødelægger dig til hængel ud. Jeg holder øje med, der hopper ind. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er død. Ja. En nok. Nice. Åh, der er nogle andre. Ej, der er nogen deroppe. Nej. Stop dig i kønne. Det går helt galt. Åh, nej. Nu ramler det. Kønne, der er en nok, der. Ja, det er godt. Fuck, wait. De kan ramme mig igen. What? Jamen, det kan man godt. Man kan godt blive skudt. Det tror jeg faktisk, jeg kan gå. Og så skyder man gennem væggen. Yep. Jeg tror, det er som om man bliver lidt fokuset i en tank. Hvilket er træt. Ja, det synes jeg også. Det er en ærgerlig ting, faktisk. Wow. Ah. Ah, det er også lavet, man kan bygge det normale fra. Nej, det... Ja, men vi fik en masse kill med en tank. Altså, godt vi ikke vandt, men altså... Og hoppede ud. Og døde. Ja. Han var også solo, han var skød mig, altså. Der var da lige nok de andre i tanken. Ja, med det pisse i det.